ud at spacere en silt i aftenstund. Der mødte jeg en kæmpe, han var hæslig og krum. Hans tale, den var hånd i sinde. Jeg synes, at han vil mig overvinde. Hør nu, Svend Nordmand, hvad jeg vil sige dig. Ni spørgsmål har du at besvare her for mig. Og enten skal du døden modtage, eller det skal gå dig godt i dine dage. Sig mig, hvad er vel det rådeste jul? Borner, der spiller så mange farer i skjul. Hvad lyser videre end svanen? Og hvad råber højere end træn? Den er vel det rådeste jul. Borner, der spiller så mange farer i skjul. Månen lyser videre end svanen. Og torden råber højere end trænen. Fiskene kan tumle sig i ro. Hvad tækker jorden med sit glæde? Hvor finder dødmand sit sæde? Isen, den lægger vel den bredeste bro. Bånders, hvor fiskene kan tumle sig i ro. Sneen dækker jorden med sit glæde. I graven finder dødmand sit sæde. Mørkere i natten den grå. Hvad slår vel stærkere end lærkevinger små? Hvor fyrer vejen den brede, som menneskene vandrer ad med glæde? Tanken er mørkere i natten den grå. Og hjertet slår stærkere end lærkevinger små. Til helvede går vejen den brede, som menneskene vandrer ad med glæde. Besvaret her for mig, og ikke skal du døden modtage. Nej, det skal gå dig godt i dine dage.